Kan man lide af posttraumatisk stress, uden at man har været i krig? Snup da bare, min mand, hvis det kan skabe fred i verden, så værsgo. Hvad må han laver? Hvornår må han ringer? Jeg tør ikke sove om natten. I går nat drømte jeg, at han blev skudt i benet. Og han lå helt hvid i hovedet i en pøl af blod. Sådan forfører du en mand i Hellman via Skype. Jeg endte med at sige, at i den krig, som far er med i, der skyder man kun med vandpistoler.